Jeg hedder Kirsten Lise Andersen og er privatpraktiserende sundhedsplejerske med min egen virksomhed Working with Baby. Jeg har 15 års erfaring i arbejdet med børn som autoriseret sygeplejerske og sundhedsplejerske, og så er jeg mor til 4. Denne video kommer til at handle om brugen af sut. Hvornår kan I introducere en sut til jeres barn? Hvordan kan I bruge sutten sammen med amningen? Og hvilken sut skal I vælge til jeres barn? Forældreskabet er en fantastisk rejse, hvor man som forældre kan blive lidt usikker på, hvilke produkter man skal vælge. Så derfor vil jeg også i denne video gennemgå, hvilke forskellige sutter og udformninger I kan vælge til jeres barn. Baby har naturligt fra fødslen et stort suttebehov, som de søger at få dækket, enten ved morens bryst, ved at sutte på deres tommelfinger eller ved at bruge en sut. Det at sutte beroliger barnet, det trøster barnet, det nedsætter puls, blodtryk og stressniveauer og hjælper barnet med at falde til ro. En sut kan tilbydes relativt hurtigt efter fødslen, når man er bevidst omkring, hvordan man bruger den. Der har været meget delte meninger om, hvornår man bør introducere en sut i forhold til amningen. Før i tiden mente man, at man skulle vente længst muligt, til amningen var etableret. Det er man gået mere bort fra nu, hvor at man allerede kan tilbyde sutten tidligere, så frem man er informeret omkring, hvad man skal være opmærksom på. Det, man skal være opmærksom på, når man introducerer en sut, det er, at barnet er mæt, at barnet har fået tilbudt brystet først, således at sutten bliver introduceret bagefter, når barnet egentlig bare ligger og hyggesutter. Der findes forskellige former på sutterne, og det vil være forskelligt fra barn til barn, hvad de foretrækker. Det kan være nødvendigt at afprøve de forskellige former. Nogle børn vil tage enhver form for sut, men tilbyder dem, og andre vil have en bestemt, som de vil foretrække. Den runde nippel er den første, jeg vil fortælle om. Den runde nippel, altså den runde sut, er den, man i første omgang vil anbefale, når man ammer sit barn. Årsagen til at anbefale den runde sut er, at ved den runde sut, der krænger barnet naturligt tungen omkring sutten, ligesom det vil gøre ved en amning. Det er vigtigt at have fokus på, at sutten har en længde, så den kommer ind og rammer den bløde del af ganen, som stimulerer den naturlige sutterefleks. Det kan være krævende for en nyfødt at sutte på den runde sut. Og hvis barnet har lidt svært ved at sutte, kan det faktisk være en sut, der kan være god at øve med barnet, fordi barnet træner sin kæbe og sin mundmuskulatur og sutter med den samme teknik, som den skal gøre på brystet. Den næste nippel er den flade, symmetriske nippel. Den er god at bruge til de børn, der har svært ved at danne vakuum og holde den store runde sut ind i munden. Den bliver hurtigt presset flad op i ganen, og den er derfor nem for barnet at fastholde i munden. Den anatomiske nippel, også kaldet den ortodontiske nippel, er en sut, som har en udformning, hvor at den fylder ud op i ganen, ligesom den runde sut, men på den anden side er den flad, så den ligesom den flade nippel er lettere for barnet at holde inde i munden. Barnet skal samtidig krænge lidt mere end på den flade, men samtidig mindre end på den runde sut. Det er en sut, hvor barnet også får effekten af at træne sin tunge, men i mindre grad end på den runde sut. Det er op til det enkelte barn, hvilken form for nippel på sutten barnet foretrækker. Børn er forskellige, de har forskellige suttebehov, de har forskellige sutteteknik, og de har forskellige måder at sutte på både bryst og sut på. I kan selvfølgelig som forældre forsøge at præge jeres barn til at vælge en bestemt sut, men i sidste ende er det op til barnet, hvilken sut barnet foretrækker. Nogle børn vil slet ikke bruge sut. Det er der heller ikke noget galt med. Det kan være en stor udfordring for moren, da man så kan have et barn, som ønsker at ligge ved brystet hele tiden og sutte hos hende for at finde trøst. Her kan det være en god idé at finde et andet alternativ, når man har prøvet alle sutterne igennem, så man kan finde noget andet barn, der kan blive trøstet ved. Så her kan man forsøge sig med at introducere en nusseklud eller en lille bamse. Det kan være en rigtig god idé
at barnet har noget med sig, som det forbinder med søvnen. Ligesom det kan være sutten, kan det være et andet genkendeligt objekt, som barnet bruger, når det skal sove. Du kender dit barn bedst, så I må forsøge jer frem og finde det, som er bedst for jeres barn.